Velkommen venner, så er vi i gang her ved affaldsindsamlingen af Randers. Og alle marionetfiskerne, de er allerede godt i gang. Og vi har vores fine bander op fra Treasurehunter her bagved. Det er fedt at se folk, de møder op. Kom. Den her. Det er det, man i udlandet kalder en railroad spike. Slup. Hold op. Nå, du drar det bare fra en anden af. Ej, det er et anker, what the? Det der vil jeg have med hjem for. What, prøv at overveje. Det var ikke en jernflade, what the? I hvad? Okay. Ej, jeg er glad for, at jeg havde kameraet tændt. Hvad finder I hernede? En ordentlig omgang skrammel. Der er en, der har mistet en vinterjakke i hvert fald. En jak? Ej, føj. Den er ikke lagt. Det er ikke i går i hvert fald. Nej, det tror jeg ikke. En er det ikke en eller anden indlad fra en elmotor? Sådan. Der er noget. Det er det vist noget hjemmegjorde anker. Ja, det ligner nogen, der har forsøgt på at skjule noget. Hvad? Og den her. Hvad i alverden er det? Jeg ved ikke. Den ser lidt spøjs ud. Ja. En gammel øks. Nej, jeg ved ikke. Det er godt ud. Tanglopper. Det følger med altid. Rejer, der har vi også en. Ja. Så er det konkurrencetid. Like og kommenter på den her video, og I deltager i konkurrencen om et komplet begyndersæt fra Treasurehunter.